Sofie Bølund, hun rider her den lysebrune hingst, Volstrups Cash. Den er efter Volstrups Casillas. Den er ejet og opdrættet af Pia Hollander. Volstrups Cash er en kåret hingst. Den vandt materialeprøven 2012 i Herning ved hingstekåringen. Blev han tildelt Elvin Rasmussen vandrepokal og fik opdrættet medalje i sølv. Næste runde vi skal frem til start er start nummer 32, Michaela Johansen. Start nummer 33, Annette Schmidt skal med på banen. Start nummer 34, Søren Hedegaard holder klar på opvarmningen. Så fik vi her en ny topscorer, Sofie Bølund og Volstrups Cash.